Hygge hejsa, og velkommen til det her sidste afsnit af projekt Street Rod, som jo egentlig startede med at skulle have været en fed bil, men så blev det sådan en tuningbil. Det eneste jeg har gjort nu, det var at jeg har sat senderen på, da jeg jo sådan set godt kan lide at have placeret den en smule højere, så er der mere plads til tænd- og slukknappen hernede. Og så også i og med at den så ligger en smule højere, så har den jo så også noget mere frihed, så er den ikke så, hvad kan man sige, så udsat for det, vejsnavs og vand og sådan noget der, som så kommer op. Så det er det eneste, jeg synes, det jeg lige har gjort nu her. Man skal selvfølgelig også lige sætte sådan en smule bedre fast, og selve tilledningen skal også lige ned igennem noget dem. Men det var også, til på den snappekitte, der var også den der plastikdims, det jeg også lige skal have fundet. Men vi skal have sat hjulene på. Det er nogen fra Suspekt. Og det er BBS Le Mans hjul. Så skal vi se dem tæt på. Jeg synes, de er kanonfede. Jeg har altid skik godt kunne lide det her design. Faktisk første gang, da jeg så dem på Vette på Le Mans for rigtig mange år siden. Og sådan ser jeg sådan her ud. Dog er der ikke så meget afstand derinde til den dims der, men det må jo åbenbart være nok, men de føles rigtig dejlige. De dufter godt nok ikke som en cykellager med dæk. Jeg kan så stadigvæk ikke den dag i dag fordrage lugten af nye cykeldæk, og det er jo så fordi man jo så selv har arbejdet på cykellager. Noget jeg ikke altid helt forstår, det er hvorfor at de skal komme to i et sæt, når man skal bruge fire på en bil. Det har jeg lidt svært ved at forstå. Må jeg nok alt indrømme. Men det er jo så bare mig. Men kan jeg sgu lige skal op på og se, når jeg klasker hjulene på her engang. Sådan her. Ja. Skal vi lige have klasket hjulene på. Og så piver det så også spændende at se, om bilen den så kører, når jeg så ikke lige får sat det på her engang. Det skulle den faktisk gerne, fordi jeg mig selv, der har samlet den. Så der er... du skal være der. Sådan der. Så skal du lige spændes på. Jeg synes bare, at fælgerne de er kanonfede. Det er også nogle fælger, jeg vil have på min bil, hvis jeg engang fik en bil, hvilket jeg jo nok ikke gør. Selvfølgelig vil jeg gerne have en bil, men jeg har faktisk ikke behov for en bil. Og jeg er nok ikke lige den mest sikre at få ud af trafikken, for jeg har selv ikke kørt bil på snart 15 år. Og jeg er jo bange nok bare, at det går et lyskryds. Altså der kan man simpelthen bare mærke, at selve angsten den kommer. Så jeg har simpelthen en periode, hvor jeg simpelthen har lidt angst der, så jeg vil simpelthen nok ikke være sikker at have ud af trafikken, hvis jeg fik en bil. Der vil bare stå og samle støv, for jeg vil simpelthen ikke turde køre i den. Nok også mest frygt for, hvis jeg lige pludselig skulle eksplodere og tænde af ude i trafikken, ikke? Så ja, det er jo nok heller ikke særlig kønssyn. Men ellers så går jeg sådan langsomt og... Altså jeg kan godt begynde at mærke nu, hvor jeg ikke lige har bevæget mig så meget uden at køre meget mere CLA. Så kan jeg sådan set godt mærke, at min lidt sociale angst, den er sådan ved at komme lidt igen en gang imellem. Så den går jeg også ligesom kæmper en hel del med. Så det er jo sådan noget, jeg så kommer til at kæmpe med resten af livet, altså det er jo sådan noget, jeg sådan bare lige må acceptere. Det er jo så den måde, jeg har, jeg så fejler, hvis man sådan set kan sige det sådan, ikke? Men altså, jeg kan i hvert fald holde det ved lige ved at gå en tur op igennem Tapcenter, hvor der på forskellige tidspunkter, som man har en variabel for, hvor mange mennesker der er. Og det er også en god måde at vende sig til det på. Og, men ellers så går jeg simpelthen der, hvor der ingen mennesker er, så jeg vil sige, det kan gå dagen, jeg rent faktisk ser mennesker, ikke? Så egentlig burde jeg jo gå til et eller andet, sådan så jeg i hvert fald kommer ud en eller to gange om ugen blandt andre mennesker. Det vil nok ikke skade mig på nogen måde, hvis jeg skal være helt ærlig. Men nu synes jeg bare, at vi skulle prøve at sætte power til dyret her engang. Sådan der. Sådan der. Skal vi lige have tændt senderen.
Wow! Der er sgu da godt nok to skrueknapper mere, end der er på min den anden. Skal jeg vide, om jeg så kan finde ud af det? Men det finder jeg nok ud af. Sådan der. Og så skal vi lige have startet. Okay. Måske står ikke rigtigt. Så altså, står du ikke rigtigt sådan her der. Så fordi det er faktisk altid noget jeg har lidt problemer med, det går nok det her. Wow. Sådan skal det i hvert fald ikke være. Så prøver vi bare at vende dig rundt sådan der. Og så må vi vende dig rundt sådan der. Hvad sker der så? Der sker der ikke en skid. Det var da virkelig underligt. Jeg synes det er godt nok, det er underligt, at den skal tænke sig sådan der. Den virker! Skal vi også lige prøve at se, om den så også kører den rigtige vej også? Jo. Og du gider så åbenbart ikke at bakke åbenbart. Den vil åbenbart ikke bakke. Ja, ro på. Men der er så lige et par små ting, jeg lige skal have justeret lidt der så. Det kan måske sagtens være, det er i senior, så lige skal have programmeret det. Men så som lovet, så skal jeg da lige også lige vise, hvilken slags krop hun så har fået på her engang. Ta-da. Det er simpelthen, altså jeg har så selv sat vinduer og sådan noget på. Baglygterne har jeg ikke rigtig kunne få på, fordi at når jeg har portersat den på her, så når jeg tager dem over her, jamen så går de op der. Så det har jeg så ligesom lidt droppet. Men må ikke jeg finder på noget på det tidspunkt. Og så har jeg så varmt skruetrækker op for at lave de forskellige huller. Så det skal vi lige prøve at have ind på her engang. Sådan her. Kom nu ind med dig. Det kan ikke være så svært at få et lille hul der. Sådan der. Og så skal vi lige prøve at have de her duber her på. Sådan der. Du kommer ind der, sådan så den kommer til at stå pæn ud. Det var da utroligt. Sådan der. Sådan der. Og så lige den sidste. Sådan så man ser det. Ja. Sådan der. Således kom hun til at se ud, og jeg har... Nu skal jeg lige prøve at sætte her. Ja, den ser godt nok lige ud. Jo, den ser lige ud. Således kom hun til at se ud, og... Nu skal vi lige have den op her en gang. Sådan her. Og jeg har valgt, at hun skal hedde Speedy, og det har jeg valgt ud fra mit første kæledyr, jeg havde. Det var en sort hundkat, som desværre blev lidt skør i hovedet, så
Jeg måtte skulle lægge hende til at sove. Det var jo så selvfølgelig en smule ærgerligt. Men den her ser ud, og den har så bare valgt at kalde Speedy. Fordi der jo sikkert nok er noget power i, fordi den motor, der er på her, den er noget mere powerful, end den jeg har i den anden sniper, der kun er 3000 kW. Den her, den er 4300 kW. Så den må jo ligesom være en halv gang mere powerful, så derfor passer navnet Speedy ganske udmærket. Så, men jeg vil sige rigtig mange tak til alle dem, der har set med i alle de her afsnit, og håber, du har følt dig underholdt, mens du har siddet og set dem, og måske også selv har fået lyst til at bygge en sniper, hvilket jeg i hvert fald sagtens kan anbefale, hvis det er første gang, man bygger et sæt, fordi den er ikke særlig indviklet, og nogle gange havde jeg lidt problemer med at få noget af det til at fungere, men det var fordi jeg prøvede at se, jamen det kunne jo være, at jeg skulle prøve at bruge tegningen, hvilket jeg som regel næsten aldrig, altså stort set aldrig rigtig næsten gør. Men altså, hvis man skulle være sådan begynder, det første gang man rent faktisk bygger et sæt, så kan jeg anbefale det sådan et sæt, og man kan jo ind på Morphos købe det der snapperkit-kampagne, hvor man sådan... Den koster vi stadigvæk 500 kroner. Men ellers så koster det sådan set ikke så forbandet meget igen, når det er på tilbud. Men jeg vil i som sagt sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og håber du har været underholdt. Nu har du set bilen, den i hvert fald kunne køre. Så nu skal jeg lige have taget nogle billeder af Speedy. Og så skal jeg have lavet det, oprettet den som en enhed inde på RC-galleri, så den kan komme ind på mit galleri. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Så endnu en gang rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og en rigtig stor tak til alle dem, som har set den tidligere videoer. Så på gensyn i næste video. Hej! Ja, du er godt nok. Du stråler som en lille perle i alle verden.